I dag var Stig Tøfting tilbage på Odense Stadion for første gang siden 1998, hvor han efter et mislykket ophold i OB skiftede til Duisburg. Vi valgte at sætte AGF'eren under lupen og sætte tal på hans indsats mod OB for at bedre kunne illustrere, hvor stor betydning Tøfting har på holdet. Stig vil mere være den, som eventuelt samler bolde op fra angriberne, eller som bliver spillet højt op på banen, altså inden på modstandens banehalvdel. Og der har han betydning, fordi han igen er meget løbende og fysisk stærk. Dermed trænerens vurdering af Tøftings betydning på AGF-holdet. Men det var svært at hedde Stig Tøfting i dag. Hans indsats bar selvfølgelig præg af OB's dominans kampen igennem, og det var tydeligt, at OB'erne havde respekt for landsholdsspilleren. Hver gang Tøfting modtog bolden, havde han konstant en OB'er i ryggen. Placeret på den centrale midtbane havde Tøfting i alt 58 boldberøringer, og markerede sig med sine mange fine førstegangsafleveringer. En specialitet, som han har udviklet i udlandet, hvor tempoet er højere. Præcise og konstruktive afleveringer havde landsholdsspilleren hele 29 af. Og til det positive kan det også tilføjes, at kontante Tøfting kun begik 3 frispark. Dog fik han et gult kort i kampens sidste minutter. Men så hører det positive også op. Som man kunne høre på tribunerne, er Stig Tøfting ikke en populær mand hos OB-tilhængerne. Og de kunne glæde sig over, at Tøfting ikke havde en eneste afslutning i hele kampen. Og på dødbolde, som Tøfting normalt er ekspert i, var der heller ikke meget at komme efter. Skuffende var det også, at AGF'eren kun havde 3 bolderobringer i løbet af 90 minutter. I dagens kamp mod OB lignede Tøfting bestemt ikke manden, der kan redde AGF for nedrykning. Og efter kampen var landsholdsspilleren ikke særlig snaksalig. Det var ikke ret godt.